Der er et nu, og nu et nyt. Et flygtigt nu. Følger du med? Så alt snak om evighed kan virke så fjernt, når nuet er alt, jeg kan gøre noget ved. Men har det noget at sige? Jeg skal jo herfra en gang. Og når jeg når evigheden, så stopper den samme gamle sang. Gik jeg glip af noget? Er jeg bagud? Er jeg nærværende? Griber jeg nuet? Lever jeg rigtigt? Kender jeg overhovedet sandheden? Fader vor, du som er i himlene, helliget blive dit navn og komme dit rige. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Måske gør din virkelighed indbrud i tiden. En invasion fra det evige rige. En forsmag på, hvad altid skal være, og på ham, som altid har været. Begyndelsen og enden. Jave, jeg er den, jeg er. Du er Gud, som var og er og aldrig ophører. Gud, som kom og kommer og kommer snart. Det er dig, jeg må kende. Du har min tillid.